Der var en gang, da der var guitar-soloer til. Den gang, hvor man ikke kunne lave et ordentligt rocknummer, uden at manden med spaden fik lov til at fyre den af. Som nu, Frans Beckerli her, der regerede på de danske scener sammen med Gasolin i 70'erne. Siden da er der blevet noget længere mellem guitar-soloerne. Men i aftes mødtes de atter, 10 af de største danske guitarhelte, til premiere på et nyt rocknummer, hvor de alle er med. Så er der lyd. Gitaren har været der siden barns ben. Der er jo ikke andet ind i hovedet end det her på personen som Mika og mig. Det samme har idolerne. For mit vedkommende var det selvfølgelig Frans Beckerli, og for Mikas vedkommende var det selvfølgelig også Frans Beckerli. Det var jo rabalder, stræder, kvinde. Altså, første gang, jeg hørte Frans Beckerli, det var i 1977 i Herninghal. Han er jo, det er jo en legende. Det er ham, der starter med det hele. Gitarristerne Søren Andersen og Mika Vandborg har lukket alle de gamle idoler tilbage i studiet til en slags guitar-soloernes manifest. Per Møller, Aske Jacobi og herren her, Billy Cross, der i slut 70'erne turnerede med Bob Dylan. Og til sidst legenden over dem alle, Beckerli. Hele blodskamseliten er samlet. Samlet til lidt af en verdenspremiere. Billy, kom ind i zonen, så vi kan spille luftgitar med dig. Et nummer med 10 guitar-soloer. For Beckerli er det første gang, han hører nye toner fra egen guitar i mere end 20 år. Fingrene er blevet ældre, og strengelejen sværere. Menneskelige ego er jo aldrig tilfreds, så det har jeg droppet for længe siden. Jeg var glad for, at de var glade for det, og det var det. Dengang med Gasolin var tiden en anden. Det var jo gitaren, der for en stor del skabte musikken. Ikke? Altså fra at være dansktop og hvad der ellers var af musik før 60'erne der, ikke? Der var det jo pludselig gitaren, der kom ind og sagde, halløjsa. Måske det er dinosaurernes dødskamp. Måske vejen til en guitar-renæssance. Jeg tror, at rent kulturelt set, at en guitar har haft større betydning for 15-20 år siden, end det har i dag. Men alting kører i ring. Så vi går ud for, når Frans og jeg er nået til de 90 år, så er vi tilbage på scenen igen med de store guitarer og de kæmpe store forstærkere. Guitar-guder på stribe, for evigt i billede og lyd.